Jeg har rejst til Tanzania, et af verdens fattigste lande. Og det har jeg gjort, fordi jeg har hørt, at der er skoler, hvor der er over 150 elever i hver klasse. Altså 6 gange mere end i en dansk klasse. Og det vil jeg se på, før jeg tror det. Men Tanzania, det er meget mere end fattigdom og dårlige skoler. Det er også en helt fantastisk natur, nogle rigtig søde mennesker og så en hel masse dyr. Her på savannen lever tusindvis af vilde dyr, som gnuer, flodheste og zebraer. Jeg har altid drømt om at se elefanter, men de er faktisk ikke længere så lette at få øje på. De sidste 5 år er antallet af elefanter i Tanzania nemlig halveret. Nu er det lykkedes at finde en lille flok elefanter, der går her om bagved mig med deres store afrikanske ører. Dyreværnsorganisationer mener, at grunden til, at de har op mod 66.000 elefanter, de er forsvundet, det er på grund af krybskytteri. Og som I kan se, så er det på grund af deres stødtænder. De er lavet af elfenben, og elfenben det er meget værdifuldt, især i Kina og i Vietnam. Og dernede der bruger de det blandt andet til at udsmykke og lave forskellige sådan, kunststykker, men de bruger det også til at lave naturmedicin. Og det er rigtig ærgerligt, fordi der er ikke nogen som helst grund til at tro, at den her naturmedicin den virker. Det man har gjort her i Tanzania, det er, at man har indsat flere parkvagter, som dels skal holde øje med, hvor dyrene er henne, men også prøve at se, om de kan fange nogle af de her krybskytter. Og det store problem mange steder i Afrika, derfor så har man valgt at sætte droner ind mange steder. Og det gør man, fordi de kan flyve højt op, og så kan de dels holde øje med, om der er krybskytter, men også om, hvor dyrene de går hen. Det er sådan nogle vandhuller her, at dyrene de kan få noget at drikke. Men ude i de landlige områder her i Tanzania, der er det faktisk sådan, at det er knap halvdelen af menneskene, der ikke har adgang til rent drikkevand. Men hvad gør man så med sådan noget vand her? Ja, man kan jo koge det. Det dræber alle bakterierne. Så kan man køle det ned, og så kan man drikke det. Men man kan også gøre brug af sådan en sugerør her. Det er en dansk opfindelse, og den fjerner stort set alle mikrober og alger og jamen, hvad der nu ellers er af farlige ting. Og man kan drikke op til 1000 liter vand igennem sådan en sugerør her. Så skål! Tanzania er et stort land, faktisk er det 20 gange større end Danmark, og har stor forskel på rig og fattig. Det ser man nemt her på øen Zanzibar. Her ligger hotellerne side om side, og der kommer masser af turister hertil. Faktisk kommer 400.000 om året, fordi her er så smukt og billigt. Men mange af dem, der bor på Zanzibar, er også meget fattige, og i alt lever mere end 68% af Tanzanias befolkning under det, som kaldes den internationale fattigdomsgrænse. Det er den grænse for, hvornår man er fattig, der er blevet sat af Verdensbanken. En international organisation, som har til opgave at bekæmpe fattigdom. Den grænse siger, at hvis man lever for under 9 kroner om dagen, så er man fattig, uanset hvor man er i verden. Og her i Tanzania for 9 kroner, der kan man købe for eksempel en sodavand og en chokoladebar. Mange af dem, der lever under fattigdomsgrænsen, lever af at fiske. Her på Zanzibar er det normalt, at især drenge hjælper til med fiskeriet for at tjene penge til familien. Hallo Ali. Good to see you. What's going on here? Unataka kwenda kuvua na mimi? Yeah, of course. It's okay. Can you ask why do you go out and fish? Kwa sababu napata pesa na napeleka nyumbani. He got the money that he can
bring it in home. And how much money can you make from fishing? Pesa kama pesa kubwa kubwa tunapata hivi. Za kutegemea zozote. Samaki wote anakuwa. It depends on the number of fish that he fish. But for this fish, how much money can you get for this fish? Kama 5,000. 5,000. How many? 5,000. 5,000 shilling. Og det er omkring 12 kroner eller sådan noget. Ja. And how often do you go out to fish? Wanaenda huwa watu wanaenda mara mbili. Sometimes a day. Every day? All the week? Kila siku. Every day. Okay, but don't you have to go to school? Watu wakirudi skuli huwa ndo wanakuja. When we come out from the school, then we go and fish. And how do you like school? Napenda skuli. Napenda skuli. What did he say? He likes school. But what is more fun? To fish or to go to school? Napenda kuvua au kwenda. Napenda sana kwenda skuli. Okay, Ali, asante sana. Nenda zangu kuuza hawa samaki huko sokoni. Okay, yeah, go home. Have some fish. Og imens, så vil jeg godt tænke mig at komme op på markedet og se, hvor det er, de sælger fiskene. Så det vil jeg gå op og gøre. Tanzania har en 800 km lang kystlinje, og derfor er der masser af forskellige fisk at finde på markedet. Og så er der krydderier. Størstedelen af dem, du putter i dine småkager til jul, kommer nemlig herfra. Det er f.eks. nelliker, kanel, kardemomme og vanilje. I gamle dage, der var det ikke fisk og frugt, som blev solgt her på markedet. Tanzania gemmer nemlig på en forfærdelig forhistorie. For Zanzibar var hjemsted for et af de sidste slavemarkeder i verden. Helt frem til 1873 kunne især rige arabiske mænd komme her og købe afrikanske mænd, kvinder og børn som slaver. Statuerne her forestiller de slaver og er sat op til minde om dem. Heldigvis findes slavehandlen ikke mere, men kæderne er faktisk originale kæder, som slaverne havde om halsen, når de blev solgt på markedspladsen. Nede under jorden, i små rum som det her, blev slaverne opbevaret, indtil de skulle sælges. I det her rum, der var der børne- og kvindeslaver, og der kunne være op til 75 mennesker hernede ad gangen. Og hernede skulle de bo, spise, sove og endda gå på toilettet. Desværre var Danmark også med til at handle med slaver, men de kom oftest fra den anden side af Afrika. Og hvis man skal sige noget som helst godt om det, så skal det være, at Danmark var det første land i Europa til at forbyde handlen med slaver. Danmark har også gjort meget godt for Afrika, og især Tanzania, for det er faktisk det land i verden, som vi har hjulpet med allerflest penge. Men derfor er der stadigvæk brug for meget hjælp mange steder her i landet. Der bor omkring 50 millioner mennesker i Tanzania, og over halvdelen af dem er børn. Og befolkningen vokser hvert år. Især på landet, hvor de i gennemsnit får mere end 6 børn. Flere og flere vil gerne flytte ind og bo i de store byer som Dar es Salaam, fordi det er nemmere for eksempel at få et arbejde eller komme til lægen. Men skolesystemet kan slet ikke følge med. Det betyder, at der ikke er plads til alle børnene i skolerne, og slet ikke i klasselokalerne, som er helt proppede. Ofte er lærerne heller ikke gode nok, fordi de ikke har fået en god uddannelse. Jeg er nu kommet til bydelen Shanika, som ligger lidt uden for Dar es Salaam. Og her der skal jeg møde Masha, som går i skole herude. Jambo! Hello. Shikamoo. Shikamoo. Nice to meet you. I was hoping you could show me your school. Ndio shule naweza
naweza nikakuonesheni shule yangu naosoma, lakini na kazi lazima nizimalize kazi zangu efter ndo nielekee shule. Masha er 13 år gammel og bor med sin far og 4 brødre. Familien er heldig i forhold til mange andre, for de kan nemt skaffe vand. How does this work? Det henter de i deres egen brønd, og jeg har fået lov at hjælpe. Vandet i brønden kan de bruge til at vaske op og bade, men det skal stadig koges, før det kan drikkes. Det er faktisk meget normalt, at piger som Masha, de bliver nødt til at hjælpe til med alt det huslige. Jamen i virkeligheden alt, hvad der sådan har med hjemmet at gøre. Og drengene, de laver ikke helt så meget. Så det er altså lidt hårdere at være pige hernede, end det er at være dreng, hvor man får lov til at bare sidde herude og vente lidt. Mashas skole ligger så tæt på, at vi nemt kan gå, mens andre børn må gå måske en time eller 2 for at komme i skole. Masha fortæller, at de er 170 elever i hendes klasse. Ja? I don't believe it. Folkeskolen den er gratis i Tanzania, indtil man bliver 14 år. Og selvom de fleste de starter, så er det faktisk kun 3/4, der gennemfører folkeskolen. Og ud af dem, jamen, så er der kun 1/3, der går videre i skole, efter de bliver 14 år. Rigtig mange de bliver nemlig nødt til at droppe ud, fordi de skal tjene penge til familien og være med til at arbejde. Jammo! Okay, sit down there. Okay. Det ved jeg simpelthen ikke, hvor mange der er herinde. 110, tænker jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 41, 42, 43, 4... Mashas klasse har lige nu Swahili. Det er det officielle sprog i Tanzania, selvom der faktisk findes 130 forskellige stammesprog. 91, 92, 93, 94, 95... I Danmark må der være 28 elever i hver klasse. Den slags regler har de ikke her. 178, 179, 180. 180 børn er der herinde i Mashas klasse lige nu. Og det er jo klart, at for alle dem, der gerne vil lære noget, så er det jo utrolig svært at få adgang til en lærer. Og for en lærer at skulle undervise alle de her børn på én gang, det er næsten umuligt. Men man kan sige, herinde i klasselokalerne er det sådan set slemt nok. Men jeg har en overraskelse. Det kan blive endnu værre. Og hvad kan så være værre end 180 børn i et klasselokale? Ja, det er lige her. Og du skal være glad for, at du ikke kan lugte det, jeg kan lugte. Her på skolen er der i alt 10 toiletter til 2.000 børn. Det betyder altså, at der er 200 børn per et toilet. Det er altså ikke særlig lækkert. Det er et stort problem, at der er dårlige forhold i mange skoler her i Tanzania, fordi en god uddannelse er den eneste vej ud af den fattigdom, som store dele af befolkningen er fanget i. Og lige nu kan kun hver tredje læse og skrive. Der er ingen tvivl om, at det er gået fremad på rigtig mange punkter i Tanzania. Men når man ser en skole som den her, så kan man også godt se, at der er lang vej igen. Men hvis du køber vores ulandskalender, så går overskud til børn som dem her, på skoler som dem her, til at gøre hverdagen bedre lige præcis her. For mig har det bare været en fornøjelse at være på besøg og møde nogle af alle børn og alle de mennesker, der er her. Og nu vil jeg lige hænge lidt mere ud med dem, inden jeg skal hjem igen. Vi ses. Hej!